Velkommen til Silkeborg Regionale TV her på Kanal Østjylland. Vi er jo lige ved at være der, hvor kommunalvalget skal finde sted den 21. november 2017. Og i denne anledning sender vi jo forskellige politiske debatter her på kanalen. Og vi har i dag inviteret Hans Okholm i studiet, og Hans Okholm kommer fra SF. Så velkommen i studiet, Hans. Tusind tak. Det var dejligt, du kunne komme. Og vi har været ude og lave nogle ting sammen, hvor I fortæller, hvad det er, I står for. Ja. Man kan på en måde sige, at I taler lidt i overskrifter igennem det, vi har været ude at lave. Selvfølgelig. Vi præsenterede jo Silkeborg sådan set med vores øjne, hvilke ambitioner vi havde omkring det. Da det var ret godt vejr den dag, så synes jeg faktisk, det var en fin dag. Og man kan vel sige, Hans, at selvom at det her, det er jo Silkeborg kommunale valg. Der er jo kommunalvalg i hele Østjylland, i alle kommuner. Og meget af det, der er blevet sagt her fra SF's side, som du siger, kan jo er vel en holdning, som SF har i de andre kommuner. Så kan der være selvfølgelig nogle forskellige sager, som I har taget standpunkt til. Ja. Og det er blot for vores sager skyld, at selvfølgelig grundholdningerne, de er jo det samme i hele Østjylland. Vi er jo et parti. Yes. Men Hans, skal vi ikke starte med, at du får lov at præsentere de fem stykker, som vi var ude og filme nu her. Og det gør du jo nede på Stryget, som du kalder det, nede ved åen. Ja. Så skal vi ikke lige se, hvor du præsenterer dem, det drejer sig om, eller i hvert fald nogle af dem, for det var jo ikke alle sammen. Så de kommer lige her. Yes, jeg vil gerne præsentere nogle af de kandidater, som stiller op til byrådet sammen med mig. Bente Refslund er ny og bliver prøvet af nu. Anne Lund ude fra Laven er med. Knud Erik Nielsen, en kæmpe ude fra Lemming, som har været med i mange år og som absolut vil gøre en hel masse. Rasmus Hartung Sørensen, et nyt, ungt geni, som vi forventer os meget af at få de unge med og få dem ind i byrådet, så deres stemme også bliver hørt. Vi håber virkelig, at vi kan være med til at sætte en anden dagsorden. Vi vil gerne have en grønnere dagsorden. Vi vil gerne udvikle Silkeborg. Vi står også her midt i en af hjerterne for Silkeborg, som vi synes er væsentligt for hele Silkeborgs DNA. Vi har en ambition om, at de der 17 verdensmål, det er faktisk noget af det, vi synes, vi vil arbejde med i de kommende 4 år. Ikke fordi det fylder meget, men det er faktisk nogle af vores værdier, som vi gerne vil have indført, og Silkeborg Kommune begynder at tage sig af det. Vi er selvfølgelig et socialt og et grønt og et økonomisk ansvarligt parti, som synes, at Silkeborg kan mere end det, vi gør i dag. Der er mange ting, der skal gøres bedre, og det vil vi arbejde med i de kommende 4 år. Det vil de her unge mennesker gerne bidrage til. Der er selvfølgelig langt flere end dem, der er her, men det er dem, der ligesom kunne være her i dag. Ja, jeg har valgt at sige noget om det at have en kæmpestor kommune, og især i forhold til en kommune, der hænger sammen. Og det, vi skal arbejde for i SF og i det nye byråd, det er simpelthen at skabe endnu mere sammenhæng i den store Silkeborg Kommune. Når vi har været rundt og besøgt de små og større byer og lokalsamfundet, så er der en kæmpe energi, og den skal vi have forbundet. Og det vil SF arbejde for. Og derfor er Gudenåen måske et godt billede på det, der også får Silkeborg Kommune til at hænge sammen. Så en kommune, der hænger sammen, det er et af vores kerneområder i den her valgkamp og de næste 4 år. Jamen, det er jo en dejlig flok mennesker, der stiller op for SF, og som sikkert også har forstand på deres områder, som de så kæmper for hver især. Nu kan man jo sige, at Silkeborg er jo vel en kommune, der er meget grøn, hvor der er meget natur. Og som jeg kan forstå på Rasmus og vel også Bente med de tilbud, der er ude i det grønne eller i det grønne område, kan vi gøre det meget bedre, Hans? Det kan vi. Altså, det er der ingen tvivl om. Altså, vi har jo begunstiget af, at vi har 5.500 hektar statsskov, som ligger omkring Silkeborg. Det er der ikke ret mange andre byer, der har. Og det, at vi laver grundvandsbeskyttelse i nord for Silkeborg, vi kan lave skovrejsning der, gør faktisk, at vi har nogle flere muligheder. Vi har også et lystfiskepotentiale,
min laks, som jeg går lidt rundt med. Ja, det skal vi lige have klip. Vi skal lige se den store laks, du havde med der. Det kommer lige her. En af de ting, jeg vil arbejde med i de kommende 4 år, det er blandt andet at få den her fyr, eller nogen af dens lignende, op i det stryg, som vi nu er ved siden af. Det er en lang, sej proces, der skal til for, at det sker. Men vi synes, vi skal have ambitionen om, at det lystfiskepotentiale, som der er omkring den fætter her, det skal vi have gjort noget mere ved i de kommende 4 år. Ja, det var jo en ordentlig laks. Det var nu en udstoppet, eller hvad hedder sådan noget? Ja, ja. Det var en kopi. Altså, den er spist. Den er spist, ja. Men bare for at sige, at lystfiskepotentialet, tror vi på, er enormt stort for Silkeborg. Ja. Og der kan lade sig gøre at få selvproducerende laks og havørred og forskellige andre ting til Silkeborg. Men Hens, er det ikke noget, som alle de andre partier går ind for, at forbedre vandkvaliteten i åen og få flere laks og så jo, flere lystfisker? Vandkvaliteten er ikke et problem. Det, der er problemet, det er omkring Tangesø. Hvordan håndterer vi den situation? Okay, der? Så det er Tangesø, du især tænker på? Ja, Tangesø skal ikke tømmes. Nej. Men vi skal have lavet nogle passeringsløsninger for laks, havørred, forskellige andre vandrefisk. Yes. Så præsenterede du jo også nogle tegninger over Bierstorp, ja. Og det kommer lige her. Vi skal måske lige vise det her til seerne. Så prøv lige at se de her planer, som Hans Okholm han har for Bierstorp. Her har vi Biosgård, et projekt, som vi arbejder med, og som vi håber, vi får flertal for at gennemføre inden for de næste 4 år. Jeg har som SF'er arbejdet med et projekt i Biosgård i nogle år efterhånden. Nu er det kommet noget tryk på, så man kan se, hvad det er, tankesættet er. Det er at få lavet sådan et hævet plateau herinde, hvor der kan laves street food, der kan være kunst og kultur et eller andet sted. Det synes vi, at det er en genial måde at få udnyttet det her lidt kedelige parkeringsareal. En af tankerne i det, det er at få bundet Vestergade sammen med Nygade, sådan at man går rundt i gågademiljøet og kommer herind og bliver inspireret af de her fantastiske ting, der kommer til at foregå herinde. Det handler også om et beskæftigelsesprojekt på den måde, at mange af de fremmede kulturer, der er her, at de får mulighed for, og det er faktisk en af idéerne i det, at de får mulighed for at skabe noget selvstændig virksomhed i mindre skala herinde, sådan at de også kan være med til at bidrage til det samfund. Altså, det gør ikke noget, det kommer til at lugte lidt af Marrakesh eller af Aleppo eller noget andet, men bare det, vi får et marked herinde, som andre kan lave street food, men det kan også være andre ting. Det synes vi er væsentligt. Og sådan her ser det ud nu, eller det er det ene, og det andet, det er set fra oven, ser det sådan her ud. Vi synes, det er et rigtig godt grønt projekt. Det glæder vi os rigtig til at få igennem, for det er vi sikre på, at det kommer. Jeg synes jo, det var fantastiske planer, da jeg så dem og stod og filmede den derude på Biosgård, eller Biostor, undskyld. Men jeg tænkte jo også, når jeg sad og redigerede det, så tænkte jeg, jamen tager det så ikke parkeringspladserne? Vi har så få parkeringspladser her i Silkeborg. Vi har godt nok fået lavet parkeringspladser under torvet. Vi har lige lavet en ny parkeringskælder, 2 faktisk nye parkeringskælder, så vi mener så set, at der er plads, parkeringsplads nok. Det næste det er, at Biosgård tager vi jo ikke parkeringspladsen. Vi hæver bare arealet, sådan at der er plads ovenover bilerne. Og på den måde bliver bilerne sådan, så kommer de i tørvejr. Og vi får faktisk skabt et rigtig attraktivt miljø ovenpå bilerne dernede. Okay. Det synes vi faktisk er en god løsning. Okay, det havde jeg så ikke lige forstået af din præsentation der af Biosgård, for jeg synes, det var ganske flot. Ja. Og kunne det lade sig gøre, så ville det da være fantastisk. Men det kan lade sig gøre. Ja. Jeg synes bare, altså, som bilist i Silkeborg kan det jo være svært. Jeg synes, logistikken i Silkeborg, man kalder jo Silkeborg bilernes by, men der er så lidt plads til dem. Ja, der er rigeligt plads til bilerne, efter de 2 nye parkeringskælder, der er kommet. Og der kommer en mere. Og der kommer en mere. Og hvor kommer den hen? Den kommer op under Føtex. Okay, jamen så hjælper det hele. Der kommer en over på papirforringen også, som er på vej. Vi bor i Silkeborg Kommune. Det er en af de smukkeste, hvis ikke den smukkeste kommune i landet. Og det synes jeg, vi kan bruge til noget rigtig, rigtig godt. Også i forbindelse med omstilling, bæredygtig omstilling.
Og jeg vil gerne arbejde for, at vi kunne få nogle økologiske bofællesskaber til Silkeborg. Simpelthen måske helt konkret, at vi arbejder på, at der blev plads til 3 økofællesskaber i Silkeborg Kommune inden for den nærmeste fremtid. Et af de projekter, vi vil arbejde med i SF, det er faktisk at få fredeliggjort hele skoletorvet. Dette meget flotte, gamle skoletorv vil vi gerne have fredeliggjort for biler. Det betyder, at vi vil gerne have en cykelsti her i den højre side af Hostrupgade og ensrettet biltrafikken, som ensrettet kører ud af Estrupgade, hvor vi også vil have en supercykelsti. Det at få bilerne mere væk fra skoletorvet, synes vi er væsentligt, fordi det er så flot et torv, og vi synes, det hænger meget godt sammen. Der er bare for mange biler her. Og det vil vi gerne reducere ved at lave ensrettede gade, hvor man kan komme ind og aflevere børn til institutionerne herinde. Men cyklismen synes vi er væsentlig, og vi mener faktisk, at vi bør lave en tunnel under Drevsensvej over til den anden side af jernbanen, hvor Sydbyen bliver koblet på. Det er et lidt vigtigt projekt, men vi synes, det er væsentligt at få med. Så det vil vi arbejde for, at skoletorvet bliver fredeligere i de kommende 4 år. Ligeledes så vil vi gerne sørge for, at der kommer bedre og billigere busser. Det betyder, at vi skal have i hvert fald en halvering af prisen i busser, og vi skal have flere busser. Det inkluderer blandt andet, at vi skal have natbusser. Så at man kan komme hjem fra byen efter en vild aften, også selvom man bor ude i Vol eller ude i Lemming. Så man ikke bliver nødt til at skulle tage den sidste natbus eller den sidste bus hjem kl. 12 om aftenen og så efterlade sine venner herinde. Fordi det skal være sådan, at når man er ung, så skal man altså kunne være sammen med sine venner. Og man skal ikke være begrænset af offentlig transport. Jeg er ung kandidat for SF. Det betyder, at jeg vil gerne vise, at SF er ungdommens stemme. SF er det parti, der vil give til ungdommen i modsætning til at tage for ungdommen. Det har vi allerede vist i flere sager. Den nyeste er, at vi har givet gratis psykologhjælp til alle unge, der har brug for det. Udover det, så vil SF arbejde videre, fordi vi er ikke færdige endnu. Lige forleden der har vi fået bygget det her fantastiske bygningsværk. Og det har vi fået bygget, fordi det giver nogle tilbud til unge om, at de kan få en ungekultur, der virkelig batter. Vi har brug for flere penge til unge, til at de kan lave en kultur, der rigtig vil noget, og ligeledes til fritidstilbud. Fordi hvis der er noget, der virkelig kan få unge til at danne deres identitet og få dem til at have et ordentligt fritidsliv, så er det, at de har mulighed for at komme med til forskellige aktiviteter eller bare komme herind og sidde med venner og læse en bog. Silkeborg Kommune har en hel masse kultur, et rigt kulturliv, og det skal vi støtte. Men vi skal ikke kun støtte de store mainstream events, vi skal også støtte de små ting, der bobler op ned fra bunden. Udøvende kunstnere, skæve idéer, skøre indfald. Altså det hele skal med, så Silkeborg kan blive en rigtig rig og mangfoldig kommune, som kan inspirere mange, også dem, som ikke selv er udøvende. Det vil jeg arbejde for. Og så vil jeg også arbejde for, at det ikke kun er dem, som af sig selv kommer hen og opsøger kunsten, der får glæde af det, men at det også kommer ud til skoler og andre institutioner og andre mennesker, som normalt ikke vil opsøge sådan nogle oplevelser, så de også kan få glæde af dem. Ikke mindst, så vil vi gerne kæmpe for en grøn miljøpolitik. Og det betyder altså, at selvom regeringen vil føre sort miljøpolitik, så mener vi her i Silkeborg godt, at vi kan gå forrest som kommune og vise, at i Silkeborg, der vil sige vi altså nej. I Silkeborg, der vil vi gerne have, at vi skal passe på vores klima. Fordi at til fremtidige generationer, til min generation og til generationer efter mig, der vil vi gerne have, at vi efterlader en planet, som faktisk ikke er komplet ødelagt. Hvor at der er smukke landskaber stadigvæk. I SF og ikke mindst i SF Ungdom, der har vi alle de her mærkesager. Men vi har så meget mere. Vi kæmper mod ulighed på alle punkter, om det så er på nationalplan, eller om det er hernede på kommunalplan. Det er så vigtigt, fordi at vi skal have lige muligheder til alle unge i hele Silkeborg. Det skal være lige muligheder, om det så er inden for uddannelse. Så skal det være lige meget, om dine forældre er sygeplejersker og advokater og alt muligt, eller om din mor er rengøringsdame og din far er skraldemand.
Du skal have lige muligheder for at kunne blive lige præcis, hvem du vil være, og du skal have lige muligheder for at kunne komme til de fritidsaktiviteter, du gerne vil. Det skal ikke være sådan, at hvis du gerne vil spille guitar, så skal det ikke være afhængigt af, om dine forældre de har råd til at kunne lade dig spille guitar. Det skal være sådan, at du skal have muligheden for det, fordi at måske er der gemt en ny Johnny Cash i dig. Det skal være sådan, at lige meget om du vil ud og spille basketball eller ud og spille fodbold, så skal det være noget, du har mulighed for. Og det skal være sådan, at lige meget hvor du gerne vil gå hen, hvilken uddannelse du har, så skal du have mulighed for at kunne komme derhen. Og så skal du have mulighed for, om du har bil, eller om du skal bruge offentlig transport. Det handler om lighed, det her. Det handler om frihed. Det handler om personlig frihed. Så man kan blive lige præcis, hvem man vil være. Og personlig frihed, det er noget af det, vi gerne vil skabe her i Silkeborg Kommune. Fordi vi vil have, at der skal være frihed til, at du kan blive, hvem du er. At du kan lave lige, hvad du vil. Og ikke mindst, at du kan lave det herude i den grønne natur. En natur, der forhåbentlig er lige så flot som i dag. Jeg er lige kommet i land efter at have været ude og ro en tur i den her kajak. Og det er jo en af de måder, som jeg i hvert fald henter energi og glæde ved at bo i et område, som er årets friluftskommune. I en kommune, der er landets outdoor-hovedstad. Og det er jo en af de ting, vi gerne skulle gøre mere af. Og vi skal sørge for, at der er steder og muligheder, hvor vi kan udfolde forskellige fritids- og naturaktiviteter. Vi står ved Søsbortens Hus, som ligger midt i Silkeborg. Og det er jo så et sted, hvor blandt andet kajaksporten og rosporten skal kunne udfolde sig. Det, der selvfølgelig også, set fra mit synspunkt, er en sidegevinst, det er, at stedet også er blevet et udendørs mødested, et outdoor-sted for kvarterets beboere. Måske kan man i baggrunden se, og hvis man kender Silkeborg lidt, så ved man, at lige om bag ved mig, der ligger der en række huse med haver og søudsigt. Hvad man ikke kan se, det er, at lidt om bagved, der ligger der et stort antal almennyttige boliger, der hverken har have eller søudsigt. Og derfra, der bliver det her område brugt. Nu står vi her en skøn efterårsdag, men havde vi stået her en sommerdag, så ville det der have været folk hernede og bade, drikke kaffe, snakke, hygge sig. Var vi kommet her en søndag formiddag, så var der blevet lavet yoga og gymnastik. Så man har altså taget stedet til sig til en mangfoldighed af anvendelser. Og det er lige præcis det, vi skal bruge de forskellige, som det hedder i kommunens friluftsstrategi, outdoor hotspots til. Svært skal det nogle gange være, men steder, hvor det er muligt at dyrke en række fritidsaktiviteter. Og jeg har tidligere snakket om velfærd, jeg har snakket om det gode arbejdsliv, og jeg vil også gerne snakke om det gode fritidsliv. Og det har jeg jo lige nu illustreret ved, at det er en af tingene. En anden ting, jeg også godt ville snakke lidt om, det er det fritidsliv eller kulturliv, der opstår i mødet mellem professionelle kunstnere og frivillige, der gerne vil prøve kræfter med det, de gerne vil være bedre til, det de interesserer sig for, eller bare gerne vil give en hånd. Jeg tror, at vi et sted måske kommer til at se et lille klip fra forestillingen Waternymph, Vandnymfe, som blev vist hver aften i forbindelse med Ildfestregattaen her i sommeren 2017. Det var en forestilling, som blev til i et samarbejde mellem frivillige og professionelle. Der var faktisk 2.000 frivillige, som gav en hånd med. Alt fra at være udførende på scenen, til at lave rekvisitter, til at hjælpe med praktiske ting, og til at lave fakkeltoptog og fakkeløb i skovene hver eneste aften. Sådan nogle aktiviteter skal vi have flere af. I hvert fald sådan nogle samarbejder skal vi have flere af. Til gavn både og glæde, både for dem, der deltager, og dem, der forhåbentlig får en stor og flot oplevelse. Men sådan et arbejde, det er ikke uden besværligheder. Der er mange vanskeligheder, når man er engageret i at lave kunst og kultur. Man savner måske tit en hjælpende hånd fra kommunen i forhold til at hjælpe med økonomi, hjælpe med støtte til administration og hjælpe med markedsføring.
Så mit ønske, og noget af det, jeg gerne vil gøre noget for, det er, at Silkeborg Kommune ikke alene er med til at skabe fysiske rammer, som her, hvor vi står, men også skaber de mere administrative rammer for, at et rigt kultur- og fritids- og idrætsliv kan udfolde sig her i Silkeborg Kommune, også efter 1. januar 2018. Og det vil jeg gerne være en del af. Men Hans, når vi nu lytter til de her indslag her, så må jeg jo så sige, noget af det koster jo penge. Ja. Det gør det altid. Det gør det altid. Normeringene for eksempel, som Bente nævner, det er børnehaver og det er skoler og ting og sager, så koster det jo penge. Ja. Men når man går ind på jeres hjemmeside, og nu skal jeg forresten lige sige jeres hjemmeside, når man søger på SF Silkeborg, så kommer man sandten ind, så kan man ikke finde den under Østjylland. Det må jeg altså se for lavet om på. Der står Silkeborg under Midtvest. Men jeg fandt det. Når man kommer ind på jeres hjemmeside, så siger I et økonomisk ansvarlig parti. Ja. Og du garanterer også, og det vil vi komme til at høre her i den her udsendelse, hvor Hans Okholm garanterer, at hvis han kommer ind i byrådet, så vil han være med til at garantere, som garant for, at der ikke bliver brugt flere penge, end der er i kassen. Ja. Så du vil ikke være med til at sætte skatterne op for her i Silkeborg? Skatterne bliver ikke sat op. Men så betyder det jo så, Hans, at hvis de ting, I nævner nu her i det her program, at det skal gennemføres, så er der jo penge, der skal tages et eller andet sted fra. Og hvor vil du tage pengene fra? Men altså for at sige, at SF er et økonomisk ansvarligt parti, og det har vi været i Silkeborg Kommune i mange år. Vi oplevede en situation i 2010, hvor der lige pludselig ikke var penge i kassen. Den situation vil vi aldrig i mere. Derfor har vi det sådan, at selvfølgelig skal vi finansiere de forslag, vi kommer med, og det handler om en prioritering. Og det gør det altid i den slags ting, men vi kommer ikke med forslag, som tømmer kassen, for det vil vi simpelthen ikke. Er der nogle steder, hvor du ved i dag, jamen der kan vi tage nogle penge fra? Ja, det er der. Der er jo en prioritering af, vil vi lave nogle trafikforbedringer, som hedder Nordskovvej og Drevsensvej Vest, i stedet for noget andet. Og der er sådan, det vi mener faktisk godt, at vi kunne godt droppe Nordskovvej nu, og vi kunne godt droppe Drevsensvej Vest nu, fordi vi kan se, at trafikken kan godt håndteres, efter at motorvejen er blevet tilknyttet Silkeborg Kommunes, eller Silkeborg Bys lokale trafik. Det kan faktisk godt lade sig gøre på en ordentlig vis. Og derfor behøver vi ikke at bruge de penge. Så du mener, at eller du vil gerne ofre Nordskovvej og broen over åen fra Drevsensvej, ja, for at kunne noget andet? Ja. Ja. Okay, så det er en af dine prioriteringer, hvor du kan hente nogle penge fra? Det er de anlægsprioriteringer, vi har. Ja. Vi mener faktisk, at der er andre steder, det er vigtigere. Ja. Altså eksempelvis at få ringvejen opgraderet til at tage mere trafik. Nu er der jo plads, efter at motorvejen har afløst den tætte trafik, der var på ringen. Nu er der jo plads. Hvis vi laver grønne piler, venstresvingsbaner og den slags ting, som gør, at folk kan køre i en jævn flow, så er det faktisk lige så hurtigt at komme på motorvejen af ringvejen, i stedet for at køre op ad Aarhusbakken, som vi jo normalt gør, når vi skal til Aarhus. Så derfor at bruge ringvejen aktivt fremadrettet, det tror vi på, at det kan løse vores problem, eller Silkeborgs problem, i lang, lang tid. Og derfor er der ingen grund til at tage den beslutning nu. Hans, tiden går jo, og jeg synes, at nu skal Knud Erik og dig få lov at slutte af op på Rådhuset. Og så slutter vi af her, og jeg skal sige tusind tak, fordi du vil medvirke her og komme her i studiet. Og tak, fordi I også vil fortælle os, hvad I stod for ude i byen der. Selv tak. Vi er rigtig glade for, at vi får mulighed for at præsentere mange af vores ambitioner. Vi håber, at vi kan få dem gennemført, mange af dem. Men det plejer vi nu. Vi tager op til Rådhuset, og der vil vi slutte denne udsendelse. Vi er så ved Rådhuset, og det er jo her, SF arbejder. Og vi arbejder hver eneste dag. Og det, vi arbejder for, det er ud over en grøn politik, også en velfærdspolitik, der forsøger at ramme og rumme alle. Og ja, lad os bare sige det lige fra begyndelsen af. Det, der er vigtigt for os, det er vores børn og vores unge. Og vi skal simpelthen have en god, lang diskussion i det nye byråd omkring normeringer i vores dagtilbud. Og vi skal have en god, lang diskussion om en folkeskole, der kan leve og arbejde for dannelse og god læring for vores børn og unge. Derudover så har vi en dagsorden,
som målrettet alle de grupper, som i øvrigt er udstødt på forskellig vis i både Silkeborg Kommune og Danmark som helhed. Det er hjemløse, det er psykisk syge, det er sårbare unge og voksne, og dem må vi i den grad tage vare på, også i Silkeborg. Silkeborg Kommune er en vækstkommune, og en vækstkommune skal kendes på det, vi gør ved lige bestemt de svage i vores samfund. Der har du SF med helt ind i sagens kerne, og vi deltager, og vi deltager for at få indflydelse, og vi deltager for at ændre på forholdene til noget bedre i både vores dagtilbud, skoler og i vores tilbud for de svage borgere i Danmark og i Silkeborg. Silkeborg var årets by i 1986. Der ligger en skive hernede, som viser det. Der står 68. Jeg tror, jeg sagde 86, gjorde ikke det. Vi har faktisk tænkt, at Silkeborg kan blive årets by i år 2020. Vi har rigtig mange ting i gang. Vi skal bare huske i alt det her, vi har i gang i, og den udvikling Silkeborg tager lige nu, hvor det går stærkt. Det er bare, at vi passer på vores natur, vi passer på vores miljø, og vi sørger for, at det ikke kun er biler, det handler om herinde i byen. Vi skal have noget miljø og noget natur, og det skal vi blive ved med at være kendt for. Udover det, så er der også vigtigt for SF, at vi er meget økonomisk ansvarlige med vores midler. Vi kom i situationen i 2010, hvor vi måtte være med til at skære voldsomt ned, fordi nogen havde brugt af kassen. Den situation kommer vi aldrig i igen med SF's vedtagelse. Derfor, vi går efter indflydelse, vi går efter maks indflydelse, og det handler også om, at vi går ind og præger den økonomiske situation, men også er ansvarlig for, at vi ikke gør mere, end vi har råd til. Det er prioriteringer, det er arbejdet, vi benhårdt med hele tiden, og det har vi også tænkt os fremadrettet. Så hvis SF får stemmer og magt, så er det magt, der bliver brugt til indflydelse for især borgerne i Silkeborg Kommune, men også for, at vi udvikler Silkeborg Kommune til noget andet. Det handler også om by og land, at det ikke kun er Silkeborg by. Vi skal huske, at vi ikke alle er silkeborgensere, men vi er alle en del af Silkeborg Kommune. Det er vi meget bevidste om i SF. Så stem på os til det kommende valg den 21. november 2018. Happy, all the world seems bright and